Okay, jeg giver dig lige noget. Yep. Hold op. Kasper, bare slukke lygt. Jeg skal lige lidt væk fra det her. Bare slukke lygt. Nej, så kan jeg ikke ville det. Jo. Er Melin? Det ved jeg ikke. Det er der nok. Ligger den rigtigt? Ja. Det er det. Sluk lygt. Hvis den... Der var noget ild der, da. Vi får 15 gamer også lige i snot, hvis det ryger da. Så! Ej, den er pæn!